300 udsagnsord, dansk-arabisk, dag 29. At lide. Wa'ani. Jeg lider. At ligne. Ushabbihu. Jeg ligner. At lyse. Udi'u. Jeg lyser. At lægge. Ad'u. Jeg lægger. At løse. Hullu. Jeg løser. At male. At hanu. Jeg maler. At manipulere. At tala'ibu. Jeg manipulerer. At meddele. Ukhabbiru. Jeg meddeler. At mene. Aqsidu. Jeg mener. At misbruge. Usi'u istikhdam. Jeg misbruger. At modtage. Astalimu. Jeg modtager. At myrde. Aqtulu. Jeg myrder. At måle. Agrisu. Jeg måler. At nare. Akhda'u. Jeg nare. At notere. Udawinu. Jeg noterer. At nyde. Astamti'u. Jeg nyder. At nøjes med. Aktafibi. Jeg nøjes med. At nå. Alhaqu. Jeg når. At offentliggøre. Anshuru. Jeg offentliggør. At opdage. Aktashifu. Jeg opdager. At operere. Utshri amalia. Jeg opererer. At opfinde. Akhtari'u. Jeg opfinder. Jeg opfinder. Jeg opfinder. At opfordre. Ahuthu. Jeg opfordrer. Jeg opfordrer. Jeg opfordrer. At opfylde. Afi. Jeg opfylder. Jeg opfylder. Jeg opfylder. At opgive. At takhalla an. Jeg opgiver. Jeg opgiver. Jeg opgiver. At opleve. Ujaribu. Jeg oplever. Jeg oplever. Jeg oplever. At opnå. Ahsulu. Jeg opnår. Jeg opnår. Jeg opnår. At oprette. Uassisu. Jeg opretter. Jeg opretter. Jeg opretter. 7 sætninger. Man akhtara'a al-piano. Hvem opfandt klaveret? Hvem opfandt klaveret? حث سامي ليلى لتفعل ذلك. سامي opfordrede Leila til at gøre det.
Sami opfordrede Leila til at gøre det. أخي وفى بالوعد. Min bror opfyldte løftet. Min bror opfyldte løftet. لا يجب عليك التخلي عن الأمل. Du skal ikke opgive håbet. Du skal ikke opgive håbet. كيف كانت تجاربك في العمل؟ Hvordan var dine oplevelser på jobbet? Hvordan var dine oplevelser på jobbet? La injas bila juhud. Intet opnås uden indsats. Intet opnås uden indsats. هو أسس شركة جديدة. Han oprettede et nyt firma. Han oprettede et nyt firma. Jeg opfandt, jeg har opfundet, opfind. Jeg opfordrede, jeg har opfordret, opfordrer. Jeg opfyldte, jeg har opfyldt, opfyld. Jeg opgav, jeg har opgivet, opgiv. Jeg oplevede, jeg har oplevet. Oplev. Jeg opnåede. Jeg har opnået. Opnå. Jeg oprettede. Jeg har oprettet. Opret.